Hej, jeg hedder Desiree, jeg er 49, og jeg har spillet teater i cirka 3-4 år. Jeg går til teater, fordi det er fedt at slippe sig selv for en stund og blive udfordret. Nogle gange lidt for meget. I skal se Drager og Sværd, fordi det er magisk, det er fantastisk, og så har det en god pointe. I forestillingen spiller jeg Naja. Jeg er mor til min teenage-datter Tessa. Jeg er nogenlunde normalt, som i sådan almindelig kedelig. På et tidspunkt er jeg nok også lidt kaos. Jeg er eneforælder, og jeg er nok gået lidt i stå i livet. Mit rollenavn er Naja Eriksen. I skal komme og se os, hvis I er til fantasi og nyder at favne ungdommen, eller bare elsker rigtig god musik. De unge synger røv ned af bukserne.